Sådan der. Se, der ligger hun. Lille baby Sally. Kigger hun på Vika? Ja. Ja. Oi. Se, der Sally. Se, kan du æge hende? Kan du æge Sally? Sally. Juletræ? Juletræ. Ja, juletræ, ja. Hov, kan du se, Sally kigger på dig? Ja, så kan hun låne Vikas træ. Værsgo, Sally. Bum. Yeah.